Jeg har altid tænkt, at revisor, det var nok det tørreste, man nogensinde kunne blive. Men nu har jeg selv været i praktik som økonomiassistent, og jeg fandt ud af, at det faktisk det er lidt fedt, og det er lidt hyggeligt, fordi man kan se fremgang hver dag. Og det synes jeg faktisk, det var positivt overrasket over, hvad det vil indebære at arbejde på et økonomikontor på den måde. Finansøkonom, der er vildt mange forskellige retninger, man kan gå i. Man kan være ejendomsmægler, man kan komme ind for revision, forsikring, ejendomsadministration. Og derfor så er der mange, der tænker, så vil jeg prøve at gå i bankverden, eller jeg kunne godt tænke mig at prøve at være ind for revision, se hvad det er. Eller sådan noget som forsikringsmand, er der også mange i starten, der tænker, der er sådan lidt fordom om det. Sådan, det er noget kedeligt med det forsikringer, men der er sådan meget mere i det, finder man ud af, når man starter på den her uddannelse her. Både underviserne, men også skolen har tænkt, at man skal have en forbindelse til erhvervslivet. Også fordi vi får rigtig mange ejendomsmæglere, bankrådgivere og sådan noget ud at forklare om, hvad det er, de laver, og hvordan en typisk dag ser ud for dem. Og det giver os enormt meget afklaring i forhold til, hvad det vil sige at få det job, når man er færdig. Og så synes jeg også, det er fedt, at mange af de cases, vi får, er nogle af vores undervisere har haft, dengang de selv var ude i erhvervslivet. Det synes jeg er fedt. Det finder sådan en smuk sløjfe på det hele. Undervisning er meget klasseundervisningsbaseret, og det synes jeg faktisk er ret fedt, fordi man starter alle sammen det samme sted, og man lærer alle sammen de samme ting, og også fordi det kan være sådan lidt nyt og skræmmende at starte på, så er det fedt, at man ligesom har en klasse med de samme undervisere og de samme elever. Ja, men også det der med grupper, det synes jeg også er meget fedt, at man altid er flere personer om den samme opgave, så man ligesom kan snakke sammen om, hvad gør vi her, og hvordan har vi tænkt os at gøre det her. Så hiver man ligesom hinanden med op. Og det kan jeg som person nogle gange godt bruge, og derfor har jeg fundet ud af, at jeg arbejder bedre i samarbejde frem for individuelt. En af de ting, som jeg også er blevet rigtig glad for ved UCL, det er, at vi har muligheden for at komme i praktik. Fordi man kan godt blive lidt nervøs for, at jeg er færdig lige om lidt, og så ved jeg slet ikke noget som helst om noget som helst. Og der synes jeg bare, at praktikken er en mega fed mulighed for ligesom at komme ud af og prøve af, hvad det er, man kan. Og jeg synes virkelig, at det har hjulpet mig til at se, hvor klar man egentlig er på at komme ud og få et job, når man er færdig på UCL. Man skal læse finansøkonom på UCL, fordi der er virkelig gode linjer til erhvervslivet. Og man har ret stor chance for at få fastansættelse der, hvor man har været i praktik. Man kan få lov til at prøve helt vildt mange forskellige ting af. Og man lærer virkelig, virkelig meget ud over den specifikke gren, at man måske vælger at gå videre med, når man er færdig på UCL. Og så fordi der er et mega fedt sammenhold her. Der er en masse gode fester, og det er nogle fine lokaler, og det er bare fedt at gå på UCL.